Panda Dingo, og velkommen til Dark Souls 2. I dag skal vi dø en masse. Det er det vi skal. Men først og fremmest skal vi lige starte vores spil op her, så vi trykker lige ind på New Game. Jeg har måske spillet spil før, jeg siger igen. Men nu holder jeg lige min kæft, så kan jeg lige nyde videoen her. Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land. Ailing mind. You will lose everything. Once branded, the symbol of the curse, an augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic. Perhaps you're familiar? No, how could you be? But one day, you will stand before its decrepit gate without really knowing why. Like a moth drawn to a flame, your wings will burn in anguish, time after time. For that is your fate, the fate of the cursed. Og så er vi vist tilbage igen. Jeg ved ikke om I forstod introen, jeg gjorde i hvert fald ikke. Det var simpelthen det. Jeg spillede lidt Dark Souls 2, det udkom, men nu har vi købt det her spil igen. Nu skal vi tage og se, om vi kan faktisk gennemføre det uden at dø 25.000 gange inden for de første 15 minutter. Hvilket jeg tror, vi ikke kan. Men du skal også lige finde ud af, hvad fanden klarer, hvis vi skal spille.
Og alt muligt andet pis, så må vi se. Jeg kan godt huske starting-området her. Det kan jeg godt huske, når man løber rundt. Men resten, det ved jeg sgu ikke lige. Må vi se. Yes. Vi har sådan utrolig lækker tøj på lige nu. Ikke nogen våben, ingen skjold. Vi har nogle et par items her. Vi har Dark Sign, Lose Souls and Return to Last Bonfire Used. Okay. Og så har vi Banish Phantoms, Return to your World. Det her, det må være multiplayer items, det her. Bone of Order restores the link to other worlds. Yes, det gider jeg ikke lige tænke på lige nu. Spillet kører offline lige pt, fordi jeg gerne lige ikke gider at blive invaderet af crazy people, der har lyst til at dræbe dem med det samme, så jeg spiller bare lige vores eget tempo lige i starten, og så kan vi altid slå tilbage efter, hvis det bliver nødvendigt. Hvis man overhovedet kan det ved jeg faktisk ikke engang. Herover er der et lille ekstra item, man kan få fat på. Rusted Coin. Og så vidt jeg kan huske, så giver det også lidt. Så giver det også, nu skal vi se her. Temporarily boost luck. An old rusted coin, crushing the coin temporarily boost luck. Yes. Så hvis man bruger den, så får man increased luck, det vil sige, at der er større chance for, at ting dropper sådan. Items og våben og sådan noget. Ja, det er godt, Rasmus, hvis du forstår introen. Det er lidt svært at følge med i det, når man ikke har spillet spillet. Og her fik vi en small, hvad hedder den? Small, smooth and silky stone. Der står, den kan bruges til at restore HP, men vi vil ikke bruge den til det, fordi der er faktisk nogle NPC'er her tæt på, hvor man kan give dem det her item her, og så kan de, så får du en gave tilbage, sådan en tilfældig gave tilbage af dem. What seems to be the ruckus? Oh my, your face. The face of the curse. It's an undead. An undead has come to play. They all end up here. All the ones like you. You spoke to that kind old dear, didn't you? You're finished. You'll go hollow. Jeg er vist allerede hollow. Yes. You'll become one of them. Hollows prey upon men, feast upon their souls. This is the fate of the cursed. What is your name? Nå, vi hedder jo selvfølgelig Panda Dingo, så det er det, vi skal hedde. Sådan der. At least you know your own name. Så langt, så godt dog. Here's your reward for sharing. It's a human effigy. Take a closer look. Who do you think it's supposed to be? Think back, deep into your past. Yes, it's an effigy of you. Jeg er rimelig sikker på, de tre er sindssyge, men nu må vi lige se, om vi finder ud af noget mere om dem. Okay, class. Før vi vælger class, der tager vi og lige laver en utrolig fræk mand her. Han skal have sådan en tyrenak, så skal han lige have en lidt ekstra nak at gøre med. Jeg ved ikke rigtig, om det hjælper ham rent combat-mæssigt, så tror jeg da ikke, det gør. Vi kunne godt være sådan en smilende ung mand her, men jeg tror, jeg vælger en hvid mand. Fordi det minder mest om mig selv. Jeg skal lige se, at give ham noget mørkt hår. Fordi nu slår vi også lidt den der kontrast med, at det er en panda jo, så skal man så er det hvide gut.
Så skal vi brun. Giver ham lidt skæg. Ikke det skæg. Så her. Sådan. Det skal også være sort. Ser han godt nok meget pæn ud, hva'? Prøv at se den. Ej, det er flot. Så flot. Og så skal vi give ham noget... ja, ved du hvad, det er sgu fint, det der. Det er fint. Og så går vi over i class. Tænker jeg, nu skal vi se, hvad der er. The Warrior. Vi til højre herovre kan vi se... skal se, om jeg kan ramme det med det her utrolig gode UI. Men han starter med noget lidt... Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, det ser meget grimt ud, det her. Knight, den ser lidt cool ud. Så lidt mere stilet. Han mangler skjoldet godt nok, men jeg er rimelig sikker på, at vi får et med det samme. Det ved jeg ikke, at vi gør. Så. Det er ikke noget problem. Så er der Swordsman, det er sådan dual. Good her. Stats kan jeg simpelthen ikke fortælle nok om. Det ved jeg simpelthen ikke. Det ved jeg ikke nok om. Bandit, han ser utrolig grim ud. Så det, ham skal vi ikke spille ham. Og alt det her, jeg tror alt det her gear kan man vel godt få spillet på den tidspunkt, så det er ikke fordi man går glip af noget som sådan. Cleric Sorcerer, det er lidt en spell type fra starten af. Explorer, han får en masse gear, men igen, det er jo nogle gear vi godt få ind i spillet, så vidt jeg ved, og sammen med armor. Og så hvis du gerne vil spille løgn, det er der også mulighed for. Men det gider vi ikke, så sindssygt heller ikke. Så vi tager Knight. Gift, der kan du få en life ring, som giver dig lidt ekstra HP, så vidt jeg ved. Yep, increase HP. Og så er der en human effigy. Nu har vi så lige brugt den der hen gamle dame gav til os. Derfor vi er hvide i huden igen. Førhen der var vi hollowed, dengang vi startede spillet ud. Og det man bruger det til, det er, hvis man dør, så får man debuff. Og man bliver mørk i huden, altså man er på vej til at blive hollowed, og så kan man så bruge den her human effigy til return to life, kan man sige, til at få sit skønne ansigt frem igen. Healing Ware, så får du bare en masse HP shit og sådan noget. Homeward Bone, det er nærmest det er bare som man kan summon, eller hvad hedder det, teleportere sig hjem igen, hvis man er langt væk ude i verden. Seed of Tree of Giants, det ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Så langt har jeg heller ikke spillet. Bonfire Aesthetic, det er jeg heller ikke helt sikker på. Og så er der Petrify Something. Det fungerer ligesom den der small, smooth and silky, vi fik fingrene i før. Så man kan give dem til de her NPC'er, som så giver en gave tilbage. Så vi tager bare det. Så det går, at vi bliver heldige og får noget godt. All people come here for the same reason. To break the curse. You're no different, I should think. Doesn't stand a chance. Well, you never know. Oh, det er godt. Go through the door and trot along to the kingdom. But remember, De er syge hoved alle tre. hold on to your souls. They're all that keep you from going hollow. Oh, I'll fool you no longer. You lose your souls. All of them. Over and over again. De er nogle sjove damer, dem her. Nå, nu er vi i hvert fald inde i spillet. Som I kan se, så har vi fået det her utrolig frække armor her. Og som jeg også kan se nede i højre hjørne, jeg ved ikke, om jeg kan komme hele vejen dernede. Men det kan jeg nok ikke. Men helt nede i højre hjørne, der kan du se, at de er 40,3%. Det betyder, at det er, hvor meget vægt jeg har på kroppen lige nu. Så jeg ruller langsommere. Så det med at rulle rimelig hurtigt. Men ja, det er sådan det fungerer, kan man sige. Heroppe er der en lille bit af gemt kat. Og der kan man få en ekstra, eller ikke en ekstra, men du kan få en human effigy. Og det er det der med, at den giver... den reverses hollowing, som der står. Den kan vi så bruge med den kan vi ikke så bruge med det samme, fordi man skal først kunne dø, før man skal bruge den. Der er også andre måder at bruge den på, med det er multiplayer-relateret, så det vil vi ikke gøre nu. Men det første vi gør, det er, at vi går tilbage, og så skal vi lige nakke en lille mini-boss, hvis man kalder ham det. Han giver en masse god XP. Eller souls er det så det her spil her. Du samler souls, som du så bruger til at level up din character med. Men det her det er så det nye Skull of the Sins.
Og der har de vist flyttet rundt på fjenderne, sådan, hvor de står hen og sådan noget, så det kan godt være, at det skal nok passe, at jeg dør en masse i dag. Det er ikke fordi, jeg er erfaren med det her så meget. Se der. Jeg kan se, jeg er allerede i gang med at dø nu jo. Man skal bag om ham her, så sætter han sig noget med røven, og så er det bare med at gå i gang med, lave mørbrød ud af de baller der. Se, det er det man skal. Men du skal bare blive bag ham, og så bare gå mod. Og så skal du flytte sig også. Ej, man skal lige flytte sig en gang imellem. Sådan der. Det var lige 1000 souls, man lige fik der. Han droppede en stone ring, og det gør, at man... nu skal vi se her. Det gør, at man... addition reduction of any poise. Så poise, det er egentlig bare, at man kan blive stunned, sådan... et kort øjeblik. Og det reducerer chancen for, at man bliver poised, eller stunned, hvis man bare kan kalde det det. Jeg er rimelig sikker på, at jeg lige kan glip af en item heroppe. Og der burde, altså, i det gamle Dark Souls 2, der lå der i hvert fald en gammel, eller hvad fanden hedder det, en Gold Pine Resin heroppe. Det kan godt være, at de har fjernet den. Nej, den ligger der stadigvæk. Sådan der. Gold Pine Resin, det er... nu skal vi se her, hvor den egentlig ligger henne. Der. Apply Lightning to right hand weapon. Den bruger du simpelthen bare ved at gå herind, og så lægge ned på... ens lille hotbar hernede. Og så kan man så, så sætter man, så enchanter man lige øjeblikkeligt sit våben, og så giver det der ekstra, lightning, special attack og sådan noget. Men det er ikke fordi, jeg har brugt det særlig meget. Men det tror jeg lige, vi gemmer lidt til en anden god gang. Skal vi se her. Der er vores første bonfire, så. Den tænder vi lige. Og bag den her her, så kan vi finde en Soul of Lost Undead og en Torch. Og spillet er jo meget mørkt til tider, så vi får nok en god, nok godt at få udnytte den Torch så godt som muligt. Soul of Lost Undead, det er egentlig bare gratis soul, så den har vi så, når vi skal enten opgradere vores mand, eller level ham op, eller købe icen, så kan vi så bruge den her, og så giver den os, et antal souls, så det er ikke lige, hvor mange det er, måske 200 eller sådan noget. Det er ikke det helt vildt. Nu tager vi lige rester, for så får vi restored HP. Og så tror vi at lige vi kan kæmpe os igennem den første, den første del af banen her. Vi tager lige fjerne de her life gems, for vi vil helst ikke bruge dem med det samme. Så står de ikke dernede og lurer. Så vi tager lighter vores torch her, og så tager vi og lighter alle de her forskellige torches, mens vi tager og kæmper de her zombier nede. Eller er det Hollowed? Jeg tror faktisk, de hedder Hollowed. Og det er faktisk... Jeg tror, de er i samme stadie, eller et værre stadie, end hvad jeg var, dengang vi startede spillet. Det er dem, der ikke fik hjælp, kan man sige. Så de er totalt mistet, kan man sige, bevidstheden. Men de er meget nemme fjender. Altså, du kan også godt double wield dit sword, men så mister du torch, så kan du bruge den. Her får vi en lille tutorial med, hvordan man laver backstabs. Og som vi kan se nede ved venstre hjørne, der er der også tid på torch, så du har den uendeligt. Altså hver gang du samler en torch op, så får du x antal minutter, som du så kan bruge, men den skal bruges fornuftigt, kan man sige. Det er ikke fordi, det er sådan et vigtigt element i spillet, at have torchen og bruge den rigtigt, men ja, det er bare lækkert at have noget varme og noget lys i det ellers meget mørkt spil. Fucker lige op. Og her er det lille, for der er to på samme side, og ham bagved han står og skyder med bue pil, og der er der, indtil videre har det været samme, så vidt jeg ved, har det været samme enemy placement. De andre forskelle mellem det her spil, eller hvad hedder den her remastered udgave, så det oprindeligt der er grafikken er vist også lidt bedre, men ja, det er ikke de vilde. Herude burde være, ja, der er de NPC'er, som giver en, nu går vi lige først her, lige herover, og så lige slår den her ladder ned. Og så går vi lige. Vi kommer lige tilbage til jer. Hernede er der en lille item, vi kan sætte soul for Nameless. Det er bare endnu mere soul, så vi kan bruge det senere.
lighter vi lige den her, så køber vi også lige her noget lighter den her. Så tager vi også lige den her noget her. Og så I kan allerede se, at det er mindre deprimerende at spille, når der er lys over det hele, så det ligger nok. Nu så tager vi lige slukker den her. Og heroppe kan vi så, indkassere vores items, så kan vi så få tilfældige rewards. Og det er så meningen, at det her er to små, fugleunger. Eller er det det? Det ved jeg fandme ikke. Skal vi se her. Man kan give dem, lad os starte med en small, smooth and silky. Så tager lige den, så får man en item. Lige præcis. Og det item, det er... Ja, okay, så vi fik bare, hvad der svarer til ekstra XP. Så gør vi det også med den store, vi fik her. Petrified something. Og der har vi fået Twinkling Titanite. Det er faktisk det bedste crafting item i spillet. Altså jeg ved ikke, om de har tilføjet nogle andre, men en af de bedste i hvert fald, der er i spillet. Lige umiddelbart. Vi kan lige gå ind og kigge på det her. Reinforces what cannot normally be reinforced. Så, altså når man kommer op på det allerhøjeste niveau, mens man til weapon upgrading, så kan man så bruge den her til at upgrade det. Så det er meget, det er meget, rare at få sådan et. Så det er en god ting. Nu tager vi lige lighter vores torch, og så tager vi lige igennem for så meget bane, så vi kan. Før vi mister vores ild. Sådan der. Så tager vi også lige ham her. Han rammer lige. Herover der er der en lille item, der hedder Amber Herb. Og det gør, det er, at det går ind... nu vil jeg helst ikke lige stoppe nu, hvor jeg har mit ild frem. Men det gør, det er, at det restore spell use. Så hvis du endelig får nogle spells, og du får mulighed for at bruge dem, altså hvis din faith og intelligence de er højt nok op, så kan du så bruge det item, og så kan du så restore din spell uses. Det er lidt i stedet for mana points, kan man sige. Så tager vi lige knalder ham lige bagfra her. Bum. No pun intended, sådan der. Så er de nakke. Hernede er der et lille multiplier item. Cracked Red Eye Orb, og jeg ved ikke lige, hvad det gør. Jeg kan ikke huske, hvad det gjorde. Skal se her. Invade Other Worlds, ja. Så jeg kan egentlig bare bruge det til at invadere andre spillere. Men det gør vi ikke lige nu, fordi nu tager vi lige og nyder spillet single player. Så igen, det kan vi altid gøre bagefter, der med spillet multiplayer. Så ham gutten der, det er nyt. Førhen der stod der ikke egentlig der i hvert fald. Så nu må vi lige se, hvad fanden det får over. Altså jeg snakker om ham der lige dernede. Så det er også lige, ja. Folk de misser den her som regel. Så det her, det er nyt. Altså de to, det er fjender man møder normalt senere i spillet. De to der. Og der er også en derovre, kan jeg se. Men det virker lidt til, at man ikke rigtig kom videre lige nu. Altså i hvert fald ikke lige derinde. Fordi at den her stenfigur, den står foran døren og blokerer. Nu se her. Nu tager vi lige og lighter den her. Se. Og statue blocks your way, ja. Og så de må have placeret det, fordi de har så gjort den del af banen lidt hårdere. At normalt kunne man godt komme igennem hele det her, uden at skulle bruge nogle specielle items på at komme igennem. Jeps, og det var egentlig intro-delen til Dark Souls 2, det der. Så nu går jeg ud stærkt ud fra resten, det har de lavet mere om. Og så er der et rigtig dejligt lys, der rammer her. Efter alt det mørke der. Majula, det er sådan lidt central hub, altså det der, hvor man sådan... Det der, man er i spillet, kan man sige. Det der, man altid kommer tilbage og leveler op og køber items og sådan nogle ting. Her får vi noget Divine Blessing, og det er, jeg tror, så vidt jeg kan huske, så giver det 100%. Fully restores HP and cures all status effects. Så det resterer fuldkommen ens OP, og så plus samtidig fjerner paralysis og alle mulige andre debuffs, man nogen kan have. Der er en lille hemmelig hop hernede, som man kan lave. Og så hvis man hopper videre hernede, så ligger der to rigtig lækre items her. Der ligger en Morning Star og en Cleric Sacred Chime. Og Morning Star, den kan jeg så se, I kan se nede i højre hjørne, der, eller venstre hjørne, det er rødt, det vil sige, at jeg skal have 15 strength for at kunne bruge det ordentligt. Og det har jeg ikke, så jeg kan ikke rigtig bruge det ordentligt. Men jeg kan tage det frem, og så kan jeg vise, hvor lækkert det ser ud. Så lige få sådan der pande dem, og fanden man gør, der er svar.
Så den vil vi ikke bruge. Men vi vil bruge broadsword, det er den starter med. Og så har vi også en dagger. Som jeg tror ikke lige vi umiddelbart kommer til at bruge. Det andet vi fik, det er Cleric's Sacred Charm. Og der står der også, at vi har brug for 10 fates, tror jeg. Ja. Men det den gør, det er, at når du tager den her frem, den lille bad boy her, så kan du så bruge dine spells. Så kan du bruge dine healing spells, og alle dine buffing spells, og alle de der holy spells. Alle dem, der har med fate at gøre. Så den tager vi heller ikke lige frem nu. Fordi når man equipper dem, så går ens equipment tal også op. Hvilket også heller ikke lige det fedeste, kan man sige. Så ruller man langsommere og alt det der halløj. Og det her, det er simpelthen Majula, og der er en masse CT her. Der er NPC'er, man skal snakke med, og hele muligheden. Men vi starter lige ud med 10 Bonfire her. Det her, det er Blacksmith, ham vil vi ikke lige snakke med nu, men hans dør er simpelthen lukket. Og det er noget med en nøgle, man køber her om lidt. Man skal bare lige forbi en lille zone, kan man sige. Og der fik vi en ekstra life gem. Life gem, det er bare en lille gradual HP restore. Heroppe, det her, det er Watchtower. Der kan man få en virkelig lækker udsigt ud over hele verden. Og mange af de her locations, man kan se i baggrunden, sådan, det er også locations, man også kan besøge i spillet. Altså som for eksempel... nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvad tingene hedder, men altså for eksempel de der Sunken Temple derovre, og ja, generelt bare det for eksempel det tårn også i baggrunden. Altså så vidt jeg ved, kan man vist gå besøge Søsten, hvis ikke alle de her ting. Og her er en lille ting, man kan se, hvor noget Zero Deaths Worldwide, så hvis du spiller online, tæller den, så alle dør hele tiden. Men ellers hvis du spiller offline, kan du så bruge den som sådan en personlig måler for, hvor mange gange du har været død og alt det der. Hvor ringen man egentlig er jo. Og den her, den forbliver ikke på 0, kan jeg godt lige hilse sige også. Den nu er jeg op på i hvert fald 3 cifre tal. Ham der snakker vi lige lidt med her. You're undead, aren't you? Ikke rigtigt. You have that distinct scent. The smell of irreversible fate. This is Majula. It is a kind of settlement. A place where life is almost normal. And in Dran Lake these days, there are very few places like that. I am Solden. And like you, I lost everything. And now I'm here. You probably heard that it was possible to break the curse here. Well, that's not true at all. There's nothing here for you. Så vi har også lidt af en pessimist, kan vi sige. Tilsyneladende har han været, altså, så vidt jeg kan forstå på det hele, så er han lidt, han er lidt os, bare sådan i fortiden. Altså han har været her lang tid, men han har ikke rigtig kunne formå at gøre det, som vi skal så gøre. You know much about souls. Even I'm not certain, but I'm told that the soul is the essence of life itself. Anything living, sentient or not, what we call the curse, is traceable to the soul. Do you see what that means? To be alive, to walk this earth. That's the real curse, right there. We undead will never die, and that's quite a predicament, really. Så ja, jeg har allerede sagt det før, men grunden til at vi snakker med ham, det er også, at han kan, invitere os til hans Covenant, og vi får en ring ud af det, der booster vores HP. And wherever you go from here, you'll sooner or later come up against them. Each has a powerful soul, and a terrible curse. If that frightens you, then you ought to just give up right now. Ligesom du gjorde, eller hvad? Ja. Nej, altså det han siger, det er, at der er, 4 kæmpe bosser, kort og godt, i hver del af den her kæmpe verden. Og før eller siden bliver man nødt til at komme ud og så nakke den på et eller andet tidspunkt. Så det er lidt det vores main objective er i spillet. Det er at komme ud til de her 4 main bosser, og så nakke dem. Der er selvfølgelig også andre bosser, men det er de 4 bad guys. Do you ever cry out for help? The journey of an undead is long and treacherous. You'll face invaders from other worlds at every Det gør vi så ikke, fordi vi spiller offline. Så you need help. Why not proclaim faith in the Blue Sentinels? When you face danger,
The Blue Sentinels will come to your aid. Protection is yours, if you wish. Og her får man så mulighed for Join the Way of Blue Command, og der giver... det gør vi så bare, selvom vi spiller offline, det er lige meget. Du får en lille ring ud af det. Her er det virkelig lækkert nok at have i starten. Blue Seal. That is a wise decision. People are weak, but the Blue Sentinels watch over us in their benevolence. Og som jeg ved, så hjælper de der hvis du bliver invaded af andre douchebags, der er gerne med at gå ind og nakte. Men jeg ved det ikke, jeg har ikke lige fået det testet ordentligt. Så hvis du snakker om ham igen, så kommer der... jeg tror, du får en menu frem eller sådan noget. Der vi går. Altså vi har indtil han skal komme ind, vi kan learn gesture. Så får du lært en lille welcome gesture. Og jeg skal snakke lidt mere med ham, der er ikke rigtig så meget at sige. Og de her gestures vi får, den kan vi så lave bare sådan tilfældigvis. For eksempel bow. Ja, simpelt og lækkert. Godt. Jeg vil ikke endnu snakke med alle de her NPC'er lige nu. Men hende hernede, det er måske en af de vigtigste, fordi hun kan... Det er faktisk her, du får lov til at level op din character, og det er her, du får lov til at opgradere nogle af de ting, du får, sådan med hensyn til din healing og sådan noget. Så lad os lige tage et kort snak med hende. Are you the next monarch, or merely a pawn of fate, bearer of the curse? I will remain by your side, till this frail hope take this with you. May it eat. Estus flask. Go on and see the king. He, King Vendrick. Okay. Bearer of the curse, for misery will lead you to greater, stronger souls. You will never meet the king with a soul so frail and pallid. Okay. Det hun gav os, det er en Estus flask, og den flask, den giver os mulighed for at restore health, HP, når vi drikker det, men den replenisher hver gang du bruger det ved en bonfire. Det vil sige, hver gang du sætter det ved en bonfire, så får du en ny en. Eller du får det x antal, flask du har, det får du refilled hver gang, så du kan bare tage og bruge den. Så det bliver sådan lidt vores main, hvad kan man kalde det, health potion. Det er sådan lidt, det health potion er det spil her. Der er nogle få items, vi kan løbe rundt og få fat i. Her er der en, finder det her nu. Life gem, jeps, bare en lille HP ting, som vi snakker om før. Og så heroppe, der er der en ekstra Covenant of the Champions. Og den kan du, hvis du join den, så bliver hele spillet bare sværere. Så det gider vi ikke. Hvor fanden skulle være det? Og der får den Homeward Bones, der får du også lidt af. Og det, som jeg sagde før, så er det, så kan du bruge dem til at teleportere tilbage til Majula, den her. Eller den last bonfire rest that. Så det er faktisk det sidste bonfire, du har brugt, der bliver du teleporteret tilbage, kan man sige. Herinde er vores, NPC. Vores, NPC, vores shop. Og der kan vi købe nogle ting ved ham. Jo flere penge du bruger, eller jo flere souls du bruger ved ham, der unlocker du også flere ting at købe og sådan noget. Men først røver vi lige ham lige. Titan og shards, så fik vi lige en Titan. Og det er crafting item. Det bruger du simpelthen bare til craft med. Jeps. Og nu tror jeg vist lige, at vi går videre her. Til næste area. Billede item her. Indtil videre har det været meget ligesom gammel Dark Souls. Altså alle tingene er som, hvor de altid har siddet og sådan noget. Så vi glemte lige en lille bitte ting over tilbage i byen. Fordi at du kan, lige nu har vi sådan en Estus flask, som man kan se dernede. Så hvis du bruger den, så har vi lige brugt den. Bum, så har vi simpelthen ikke mere. Så er den tom flasken. Sjovt nok. Men man kan godt finde upgrade. For eksempel, så er der en lige her. Hvis vi tager den. Estus flask shard. Skal vi se her. Bum og lumdo. Den ligger herovre. Grants additional Estus flask use. Så det man skal gøre, det er, at man skal gå tilbage til hende her. Jeg kan lige huske, hvad hun hedder. Hende dame herovre i badekåben. Så kan man lige gå tilbage til, og så giver man hende, det item.
Og så opgraderer hun simpelthen bare, så du kan have 2 i stedet for 1. Their souls will serve as beacon once you have found them, so that hope will not fade away. Og det hun snakker om der, det er, hvad hedder det, de samme souls, som ham gutten deroppe på i Fyrtårnet snakker om. Is that a shard you found? Here, let me see it, so that I may help you to see light, however faint it might be. Cool. Så kan vi se, opgradere Estus Flask. Estus Flask Strength, yes. Det betyder så, at vi har, nu har vi så 1 igen, men hvis vi tager og rester vores bonfire, og rejser os igen, så har vi 2. Så nu kan vi overleve forhåbentlig lidt længere tid, end vi før kunne. Så, og nu fik vi der item der. Det var en, nu ved jeg ikke lige, hvad fanden vi fik. Hvad fanden fik vi der? Nå, det var en lucky rusty coin, hedder det. Så nu har vi 2 af dem. Jeg ved ikke lige, hvornår det er bedst at bruge dem, men jeg tvivler på, at det skal bruges til tidligere i spillet. Der er ikke rigtig noget, jeg skal farme nu, eller der er ikke rigtig noget, vi skal have fingrene i livet, så det er fint nok. Vi lader sgu bare lov at være. Det her er en af de sjove ting i spillet, det er på se. Man kan ikke rulle igennem her, man kan ikke rulle igennem. Man skal lige vente til det hele op, så virker det. Hernede, hvis vi lige krydser her. Hernede kan vi den lille chest, vi kan få fat på. Human effigy. Så vi hopper herover. Det var tæt på. For sat. Homeward Bone. Og Soul of a Lost Undead. Super. Hold kæft, det var tæt på, mand. Mit hjerte stoppede lige så splitsekund. Okay, det der er det nyt. Ham der, han burde ikke være her. Ham gutten vi dræbte i den lille miniboss vi havde i. Han burde slet ikke være på den her. Gudskelov, kig her. Sådan der. Det er sådan en rigtig lille troll NPC det der. Okay. Jamen, vi kan lige prøve at nakke ham godt nok. Vi skal bare ud af vandet først. Førhen der var der ikke noget af det vand her. Han var her i hvert fald ikke. Det er en ting, vi siger. Hvis han får fat på det der, så er du godt og ved død. Så simpelt det. Jeg skal lige have ham ud af vandet. Bare. Sådan der. Det handler bare om at komme bag om, og så bare nak hans røv. Det er det vi går efter. Nak røven. Nu håber jeg ikke, at der er nogen under 18 derude. Ej, nu har han ødelagt det for os, for satan. For helvede også. Nu har vi lige bag om ham. Kom nu, fede. Kom nu! Hader det her. Sådan der, så er vi tilbage. Nak hans røv. Sådan der. De kan placere den lige hvor de vil. Panda den går nakker dem. Så simpelt er det. Og de har også fjernet det item, der var herovre. Hold kæft, mand, det er nederen. Ikke fordi det var særlig godt item, men nu virker det til, at endelig til, at man sidder og spiller et halvt nyt spil, faktisk, så det er godt nok. Vi får lov til at nakke ham der. Okay, så går vi lige herhen. Der er en lille bitte bonfire, man lige kan tænde for herovre. Og en lille detalje der, hver gang du bruger en bonfire, så bliver en topi restored, det ved vi godt, men alle monsters bliver også respawn, så det er grunden til, at jeg ikke lige satte mig noget der. Der er heller ingen grund til at gøre det, fordi jeg ikke mistet noget HP. Så ham der Archeren derovre, ham har de selvfølgelig beholdt, fordi han var fandme også en pain in the ass førhen. Så kommer ham der også. Oh my god. Sådan der. Throwing knife. Og det behøver ikke rigtig en forklaring. Det er en kniv du kaster med, og så simpelthen det. Kom nu hernede. Okay, jeg troede ikke ham der han var deroppe, men deroppe der ligger en rigtig godt item. Vi skal have fingrene i. Og det er en af dem der giver souls, men det er en der giver dem rigtig mange souls. Altså selvfølgelig hvis de ikke har hentet det ved jeg ikke noget om. Nu ser vi jo. Der ligger også et item der.
Så flot. Og det er også en af de rigtig lækre detaljer der, hvis du... hvis man sådan ruller, så bliver ens tøj vådt. Og hvem fanden vil ikke have vådt tøj? Altså det er simpelthen bare så lækkert at kigge på. Hele tiden bare vådt tøj. Nu har vi selvfølgelig mistet lidt i HP, men nu må vi se. Om vi overlever. Hov, jeg har faktisk helt glemt at equip det der. Covenant Ring for Apostles of Blue. Ring of the Way of Blue Covenant decreases HP slightly. Så den skal vi lige have equipped. Og ringene, de giver også equipment. Hvad hedder det? De forøger også ens equipment. Der er noget, fanden hedder det, kilo, halløj, hvor mange man kan have på. Okay, så det er også det, ja, det er pretty much anderledes for nu. Alle de fjenderne ligger noget, men jeg tvivler på, de døde. Alle sammen. Alle dem, der som regel ikke har items på, så de er levende. Sådan her for eksempel. Så det er jo fint, og så kan vi bare tage dem i vores eget tempo. Bum, du. Lille, hvad hedder det? Quick attack der. Der er en, der kaster med bomber der, hva'? Hvad vil du, hva'? Kom. Ja, nu kommer jeg op og hilser på dig, Mark. For helvede! Oh my god, hvad fanden kom du? Alle de her armor pieces, vi får dem, de er ikke særlig gode. Altså, der er ikke rigtig nogen grund til at equip det hoved. Så. Hov! Gå ned, gå ned! Gå ned, gå ned! Dø for sat. Jeg tror ikke, han kan ramme mig så. Skal jeg prøve? Kom, ramme mig. Kan du ramme mig? Det kan han ikke. Han er fandme ringe. Sådan, ja. Så er han død. For helvede, havde jeg sådan noget hop her. Der er det lille short sword. Jeg skal se, om det er godt. Det ved jeg simpelthen ikke noget om. Short sword. Som I kan se dernede, C. Alle de der C, B og E og alt det der dernede her. Det er, hvor godt det scaler. Altså alt, så længe tættere på det er på A, jo bedre scaler det. Og hvis det er rødt dernede, så er det fordi, jeg ikke har nogle requirements og sådan noget. Jeg ved ikke lige. Det må vi finde ud af bagefter. Jeg skal tage mig omkring. Bum med lummet. Ej, for helvede. Hader, når de kommer bagfra. Jeg er sikker på, at jeg har styr på, når de kommer op med. Nej. Altid en eller anden gemmer sig i en fucking busk eller noget. Det er vist alle sammen, så vidt jeg kan se. Som I kan se her, så er alle deres, alle deres armor, de er ikke særlig gode. Altså du kan se det kæmpe boost man får. Altså er det godt nok, så er de også tungere de her de items vi startede med, men de tyngre, men altså det er sådan lidt, der er ikke rigtig nogen grund til at gå ned i vægt, fordi jeg ruller stadig fint nok, altså med hensyn til hastighed. Der er ikke rigtig nogen grund til at gå ned i kvalitet. Der er også en imported hood, vi lige kan tage på, men det er for vores originale startergear, men jeg vil hellere give på vores utrolig frække hoved, så det går nok. Herover går vi videre. Jeg tror, jeg er bange for, som vi kan se i venstre hjørne, der er den her røde streg, der er under våbnet. Det betyder durability. Der er jeg lidt bange for, at det går måske... at jeg mister mit sværd, fordi hvis det går helt ned, så kan det godt gå i stykker. Og så koster det souls at få det fikset igen. Så jeg tror lige, at jeg bruger min dagger som backup, hvis det skulle ske. Sådan der. Så skifter jeg hurtigt til det. Hvad har vi herovre så? Skal vi se. Det har de sikkert også lavet om. Ham er han hopper. Ja, han har stadig. Bare tag og brug hjørnerne, hvis man er... Det er altid en god idé. For det kan computeren ikke finde ud af. Det er åbenbart alt for svært. Sådan. Det er det samme indtil videre.
Han var der ikke før. Der kan I se, bro, så hvis jeg svinger igen med det, så går det stykker helt. Så nu tager vi lige skiftet til dagger. Prøv at se, hvor farligt jeg ser ud nu. Prøv lige at se det her. Det er fandme farligt, der. Det er fandme farligt. Hov. Så står han lige gemmer sig der, hva'? Prøv at se. Det jeg mener. Man skal passe på. Ej, for satan. Ej, for helvede. For satan. Det har jeg aldrig sagt, jeg er god. Sådan. Dø for helvede. Nu har vi så også brugt begge vores Estus flasks. Så... Ja, no fucking around. Livechamp. Vi har selvfølgelig vores livechamp sådan noget, men jeg vil ikke... Altså... Ja... Vi kan altid have dem hernede for sikkerheds skyld, men jeg ved sgu ikke, om vi får dem brugt. Det håber jeg ikke. Hellere klare det uden at bruge dem. Nu skal vi lige passe på her. De har med en kaster bomber, som I kan se. Ham Asuen, der står derhen og kaster bomber. Så skal lige have nakket dem her først. Kom så, kast. Sådan. Og så heroppe ligger der vist et lille item. Så, det gør det stadigvæk. Buckler. Så har vi fået vores første skjold. For helvede også. Nå, så står der sådan en nu. Han stod det ikke før. Det her hernede, det er vores næste... For helvede, mand, altså. Nu går jeg altså lige væk herfra. Nu føler jeg mig lige så dum som en NPC'er. Nå! Der kan man bare se. Der er bare ingen reach, det her lortet dagger her. Du formår faktisk slå ham ud af ens reach. Det er et fantastisk stykke våben. Witching Urn, det er ligesom en, hvad hedder det, en firebomb. Altså en exploder bare, men den dealer magic damage i stedet for, hvad fanden kalder man dem, physical damage, eller hvad fanden den nu er. Herinde der finder vi vores næste bonfire. Men før vi snakker med hende, eller det der, og så hvor light er vores bonfire, så kan vi lige tage en bedre tur heroppe. Den er locked, men der skal man bare tage og smadre det der, fordi den går bare stykker sammen. Der er han der. Der kom. Ej, jeg når det ikke. Nej, jeg nåede det ikke. For helvede også. Den var det ikke før, den der. Whole Soldier Helm. Og der er også den her. Der er jeg kan forestille mig, at det er noget mørkt at se for på videoen, men jeg skulle måske have tændt en lille torch, hvor jeg hopper. For helvede, jeg hader, når de kommer sådan bagfra. Listen ind i billedet. Sådan, og så kan vi gå ind og bum. Bastard sword. Hvad er det fedt? Bastard sword. Og så skal man bruge 20 i... Hvor fanden havde ham der det fra? Er det det han hed? Hold da kæft. 140 i damage. Og det er ikke engang så meget værd. Okay, fuck det. Det bruger vi ikke. Nå. Så ligger der vist... Ja, det ligger stadig sådan lidt item. Skal bare lige ramme rigtigt. Sådan der. Bum. Og så kan vi begynde at rest vores lille bonfire. Så lyset bare bliver... Det lys der, så ligger den rammer væggene der. Det får lige pludselig sådan en utrolig varm fornemmelse i forhold til, hvad det var før. Nå, lad os snakke med hende her først.
Okay. Og grunden til, at hun er vigtig, det er, at hun sælger den nøgle, som skal bruge for at komme ind i, få åben Blacksmiths hus, som han sidder udenfor. Hun sælger også, det er også nyt, hun sælger sådan en Frank Branch of Yore, og så står det, restores living things from petrification, og det egentlig betyder, det er bare, at hun, at det er for eksempel den statue, vi så i starten, den kan man så, genoplive ved at bruge sådan en her, men det koster 12.000 souls, så det er fandme meget. Det har vi ikke råd til lige nu. Og jeg tror ikke, den der den intro, resten af introbanen er særlig relevant for os. Jeg ved det ikke. Måske. Hun sælger nogle interessante items her. Vi har allerede Amber Herb. Vi har generelt de items her. Mangler godt nok Firebomb, men det er ikke fordi vi står og mangler en. Hun sælger også Miracles. Det er, Fate spells, og så har hun de her, Sorcery spells her, som er Intelligence baseret. Og Soul Arrow, den skyder simpelthen bare sådan, elektrisk, pil og sted, kan man sige. Og det her, det er simpelthen bare heal. Men der skal man så bruge 12 Fate, som står nede med det rødt. Og det har jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg har, det står derovre. Jeg har 6, så jeg skal hele 6 levels op, før jeg faktisk kan bruge det her. Og så sælger hun også Traveling Merchant. Det er det, ham Explorer, han starter med. Og det, der er vigtigt at huske her, det er, at alle de her 3 items, de er ikke særlig gode eller noget som helst, men den med hjelm, den giver en, den raiser item score. Så man får højere item score. Der er større chance for ting dropper og sådan noget. Så den tager vi lige køber. Jeg kan også godt se, at hun er hollowed, eller hun er i hvert fald godt på vej til hverdag, kan man sige. Det ser i hvert fald sådan ud. Det kan også være, at hun er super gammel. Det kan også godt være. Så er vores utrolig grimme hat på her. Bum. Så nu har han også fået lille nu har han også fået briller på, så han kan se, hvor de her items også dropper jo. Så det er jo fint nok. Der er også nogenlunde logik i det. Hvad mangler vi gør? Vi tager lige et rester. Bum. Og så tager vi lige og vender tilbage til... Så har jeg faktisk lige snakket med hende. Fordi når man lærer hende lidt bedre kendt, så tror jeg, hun flytter tilbage til byen med Julia der. Så kan vi altid have hende til at tage hver der i stedet. Vi skal hele tiden teleportere os tilbage til stedet. Så hun er en hoarder, det er det hun er. But methinks you bear a burden of your own. They say these trees grew from the remains of the giants. From each carcass sprouted new life growing to what you see now. But you know what they also say? Don't believe what an old hag says. Hey Victoria Review. So yeah, it just men nu handler det jo egentlig bare om at få hende her overtalt til at komme tilbage på Jula, og det kan jeg simpelthen ikke huske, hvordan i helvede det kan lade sig gøre. For det kan også være, at man skal bruge det x antal souls for hende, når man køber hendes items eller et eller andet, det ved jeg ikke. Nu tager vi og går tilbage til Bajula. Og der tror jeg lige, vi kigger lige på noget, level up, eventuelt også lige. Men først og fremmest skal vi lige have åbnet op for hans dør, så kan han komme ind og lege Blacksmith igen. Og her bagved der gemmer sig en bue til os. Short bow. Det har de så ikke ændret, kan jeg se. Skal se hvad der skal man så bruge 12 i, hvad er det er. Det er Dexterity, der har vi, det kan jeg så ikke lige se nu. Men jeg har alligevel ikke tænkt mig at bruge bue og pil. I hvert fald ikke lige umiddelbart.
skal se, hvordan det står til med vores. Der har jeg, nu skal vi se, Dex 8. Det har jeg Dex. Vi skal også lige finde ud af, om vi skal bruge både Strength eller Dex Weapon. Det kommer an på, hvad vi har tænkt os at gøre. Yes. Vi tager lige snakke med hende her først. Bearer of the curse, seek souls. Larger, Det har vi seek fattet. the king, lest this land swallow you whole. Vi har ikke fundet nogen nye Estus-plads, men vi kan tage bruge level op, se om der faktisk sker noget der. Som I ser her, så alle de blå tal, der skifter over højre side, det er faktisk det, der bliver påvirket af, at man går op i Vigor, som du kan se her. Og det er jo mainly så, HP, der går op, og det er jo lidt, kan man sige, HP, der går op. Altså, det er jo, Endurance er lidt mere defense, der går en stamina op, og ens poise går op, det er ens, stun defense, og der er mindre chance for, at du bliver stunned. Vitality, det er også en resistance og HP, og det er også equipment load, det går også op. Det vil sige, at du kan have mere på, uden at du bliver over-encumbered. Det ser også lækkert. Attunement, det står der så, nu er jeg heller ikke ekspert på alle sammen, men der får du også noget curse, så skal jeg se Agility, hvad end det betyder, at skal lige gå og kigge. Boost, ease, evasion og action, så det er bare, hvor hurtigt med ruller, går jeg vel ud fra. Og så får du så også højere HP af det, så du får generelt HP boost af alt, du næsten tager. Strength, også HP boost, og attack strength. Attack dex, det kommer selvfølgelig an på, hvilken våben du bruger. Du får også noget bleed, højere bleed, damage, og igen HP, der går op. Adaptable, fuck det betyder det der. Adaptability raises various attributes to ensure one's survival. Ja. Det skal vi se, der går igen HP. Det er generelt noget resistance, det kan se her til højre. Poison, resistance, bleed, petrify, curse. Okay. Og intelligence og fate, det er så lidt de mere interessante, for der er faktisk en mulighed for at bruge spells. Spells har ikke rigtig ting med at bruge, så intelligence vil ikke rigtig pille ved. Selvom den nok også giver lidt magic defense og fire defense. Men der må jeg så bare rulle, kan man sige. Og faith, det giver så muligheden for os at bruge det der miracle. Og så det kunne måske være en god idé at booste i. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gå op i nu. Jeg tror også, jeg er alt for lav soul til det her, så jeg vil lige vente lidt med at faktisk bruge det. Skal vi se her. Vi kan gå over og så snakke med katten. Jeg skal se, hvor meget hendes items faktisk koster. Der bor en kat herinde, og hun kan faktisk snakke til folk. Hun formulerer sig faktisk bedre, end jeg gør. Oh, undead are we? And one without much time remaining. Just about ready to fall apart, I'd say. Så galt ser jeg heller ikke ud. Not exactly the time to be chatting with a cat. Well, suit yourself. Oh yes, you may call me Shalqua. Enchanté. S'il vous plaît. So, what did you want anyway? A baguette. Oh, you smell wonderful. Altså nu kommenterer de generelt på min stank, men nu er jeg jo heller ikke rigtig hollowed endnu, så jeg ved ikke rigtig om det er mere en fejl, eller om... Jeg ved det ikke. Så meget ind i lov er jeg heller ikke. Hun sælger nogle forskellige ringe, som gør nogle forskellige ting, men de er alle sammen alt for dyre til os, så vi tager og kigger på det senere, vi faktisk har råd. Home of Bones har vi nok af, vi har 6 lige nu. Emits Light and Marks One's Path, jeg ved ikke rigtig, hvad det bruges rigtigt til. Udover at det kaster et lys. Alluring Skull, lure certain size of enemies. Altså udover description, så ved jeg ikke, jeg har ikke rigtig fået brugt de items nu. Og det her, det er måske lidt mere multiplayer-orienteret, så folk ikke kan heal. Altså så kan man så beklære de her SS-far, så kan de så ikke bruge dem, kan man sige. Og hun har også en covenant, man kan join. Men ja, jeg kan ikke rigtig se nogen grund til at gøre det nu. Nothing suited you, I presume. Well, that's dismay. Jeps. Det hus kan vi ikke komme ind i nu. Det kan vi snart forhåbentlig. Og der ligger også nogle ekstra lækre ting der, så vi også kan bruge senere hen. Yes, nu tager vi lige vender tilbage til der sted, der vi var. Så tager vi og ser, om vi kan faktisk clear det rum også. Eller næste stykke område, kan man kalde det.
Det næste area, det er også en del større end det vi lige har været igennem, så jeg er generelt lidt bange for, at mit våben går i stykker alt for nemt nu, så vi skal til at finde noget en plan B, der er lidt bedre end den der dagger, jeg har kørende lige nu. Den er lidt for ring til det. Ham der, han er i live, siger mig noget. Ej, for... Det er den der skide mur der, den blokerer bare for en. Kommer også ham der. Så. Det er en bedre item. Man skal aldrig stole på folk, der sover i det her spil her. Eller bare ligger ned, ikke sover. Aldrig stole på det. På dem. Eller på det. Dernede skal vi ikke endnu. Han ser også utrolig hyggelig ham der. Jeg ved ikke rigtig, om man kan ramme os dernede fra, men de spyder med ild, og de har en masse HP, og de er pisse til at dræbe. Og jeg har aldrig formået at dræbe en, tror jeg faktisk. Ham der, han ligger stadig i bære der. Det her, det er så en af de der lidt større områder, som vi kiggede på før, dengang vi stod heroppe og nakkede ham, der kastede med ildbomber. Og det er en af de her, hvor alle kan ramme dig fra alle mulige forskellige retninger. Så tager vi bare og kører den langsomt igennem og ser, om vi faktisk kan formå at gøre det. Det var den første. Der står også lige en igennem og så der. Ham skal vi have ud. Så tager vi går videre. Og det her heroppe, det kan virkelig være en bitch. Altså den er en... Puha. Ham der, han står og kaster og skyder med bue og pil, ham derovre. Og vi skal helst have ham her til at komme med. Så kan vi nok komme på vores egen terms. Sådan der. For helt til der. Det er så nemt beramt. Det er helt vanvittigt. Og der er bare fucking bueskytter over det hele. Vi skal derover. Sådan. Er det rigtigt, ja. Gudskelov glemte jeg ikke det der. Og heroppe, der finder vi en interessant NPC, og så har jeg da også ham douchebag, vi lige skal snakke først. Jeg rammer mere muren, end jeg rammer dem. Altså, det er simpelthen bare ufatteligt der. Nå, lad os snakke med ham her. Oh, I'm sorry. I was just daydreaming, I think. My name is Kale. I'm a traveler, like yourself. I'm navigating the continent to create a map. Okay. Why cartography, you ask? Fordi det er pisse spændende. It's a good question. When I first came into this forsaken land, it was... a curse? Something about it. How embarrassing. I seem to have lost my focus. But I do know one thing for certain. I have always been very fond of maps. I came to this land some time ago, Drangling, the Lost Kingdom. It sounded so romantic. Have you seen Majula? Well, there's a rather spacious mansion there. I've made it my temporary home. Well, as something of a squatter, I'm afraid. Nå, så det er ham, der ejer huset. I found a strange map, like none I'd ever seen. I believe that it's a map of Drangling. Now I'm traveling the land to prove it. Yes, that's it. That's why I came to the kingdom. Wait, no. Det virker til, at han har været i lang tid, ham her. Manden er jo tydeligvis forvirret. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, at han er på vej til at blive hollowed, eller så han ser jo normal ud i ansigtet. Were you looking for that map? Wonderful. Then you're fascinated by maps. Vi kan være bedste venner nu. Shame on you. You should have told me before. Here, take this. A key to the mansion. Og så simpelt er What det. a joy to meet a kindred spirit out here.
Så nu har vi nøglen til huset. Så næste gang vi er med Jula, kan vi gå forbi og lige se, om der er noget, der er værd derinde. Må ikke, der er. Så nu må vi lige se, hvad fanden der sker. Vi går lige den her vej, og så tager vi lige ud af ham her, den sidste fucking bueskytte, inden vi ser for nogle items, der ligger rundt omkring. Tråede lige, du ramme mig, hva'? Det kunne du så også godt. Så tager jeg bare bagfra, hva'? Bum og lum, du. Nå, men nu er de vist alle sammen døde. Så nu tager vi og ser sådan nogle items, der faktisk ligger her. Om vi faktisk kan få nytte af noget af det. For helvede, han gav mig chok ham der. For satan. Jamen for helvede. Han ødelagde det jo fuldkommen for mig, det her. Og så nemt kan det gå i Dark Souls, for du kan miste alle dine fucking health potions, du kan miste alt. Jeg fik noget crafting, halløj. Det var faktisk rigtigt. Næste gang vi er der, så skal Imajula skal vi lige huske at få craftet vores items. Vores broadsword. Det kan faktisk godt være, at det bliver bedre durability, at det bliver craftet. Det ved jeg fandme ikke, om det gør. Det må vi skifte på. Der er stadig bueskyt dernede, kan jeg godt mærke på det hele. Det var ikke lige den her vej, vi skulle. Selvfølgelig, der tager vi lige et ekstra HP der. Det var ikke den her vej, vi skal den her vej her. For her ligger der vist et ekstra bitte lille item, vi kan bruge. Så, torch, super. Altså nu er det jo nok bedst at tage og gå tilbage og så bare heal. Altså jeg tør sgu ikke løbe rundt nu her. Og vi skal bare tage tilbage og heal og så skip den her zone, vi lige har nakket. Eller vi lige alle de her mobs, vi lige har nakket. Hvis man dør i det her spil her, så mister man sine souls, og man skal så, alle de souls, man har gained dem, mister man, så skal man så noget at finde dem alle sammen igen. Så tager vi lige healer for sikkerheds skyld. Og vi tager lige en lille torch med, så kan vi få lightet nogle af de her passager. Se der. Det er en skide mur, der gør det. Du skal satme ikke tro, du kan noget der. Så tager vi lige her og smider det lys ind her. Så tager vi bare skipper alt det lort her. Okay, ham der, han stod ikke der før. Han kan godt være en lille pain i det sådan der. Okay. Det regner ikke lige med det der. Ja, ved du hvad? Gå nu væk. For helvede, også dø nu bare. For helvede også. Dø for fanden. Det er godt ramt det der. Og selvfølgelig skal ham der stå deroppe patrol. Han kaster med bomber. Og alt det der er noget, det er krudt. Så hvis så I kan selv finde ud af, hvad der sker, hvis han rammer. Jeg skal lige have pullet dem herovre.
med lige... Han skal ramme dem her. Så får vi en bitte shortcut, vi kan bruge. Ja, jeg synes, jeg selv ikke smadrer dem. Heroppe, hvis man går heroppe, så trigger man bossen. Han kommer rullende ind på en fugl her. Men hvis du climber ned igen, så forsvinder han. Men så skal man selvfølgelig battle ham på et eller andet tidspunkt. Nu ser vi lige hvordan. Så, der kom han. Så du går op her. Måske der ligger der så også mange flere ting hernede, end det gjorde før. Så skal man så kæmpe ham der. Man kan også... Man kan selvfølgelig også bare lige lade den her, for så kan han ikke følge med. Kom så. Har du givet op? Han har givet op. Okay. Så er det godt gået op. Nu rejser dem der så. Så har vi vores lille bitte bombekaster her. Han som ikke døde. Fuck det. Så vi lige samler de her ting først, og så går vi tilbage. Der fik vi også et Estus Flash Shard. Det betyder, at vi kan opgradere vores Estus Flash igen. Så tager vi lige nakker ham her. Bum, du. Så er han færdig. Vi fik også en anden item, vi kan se før, og det er en repair powder. Vi har så åbenbart fået 2 allerede, men den repair equipment, så simpelt det, så vi behøver ikke vende tilbage til byen for det. Men jeg ved ikke, om det skal være helt smadret, eller om det nok, at det bare er lidt beskadiget. Det kan vi så prøve at finde ud af på et andet tidspunkt. Her ligger der også en lille gemmer, så lidt bitte item. Green Blossom. Og dem her, de er klar til at skyde på dig, hvis du ikke flytter dig. Nu kommer alle de her assholes op. Ej, nej. Flygt. Så tager vi lige bruge vores left life gems. Så vil lige prøve at lave en sådan en der. Kom nu. Firebomb, sådan. Lad os prøve at se, om vi kan bruge den. Så ideen der er, at man skal tage og ramme de her kasser. Eller krudt. Krudtbarrel. Hvilket nok fejler rigtig meget. Nej. Og så har vi en lille genvej til hende her. Og den bonfire. Rigtig salt. Jeg tror faktisk lige gå ind og køber en lille item, vi lige kan bruge her senere. Der kom den. Det var taget tilfældigt. Okay, vi skal have fat i sådan en her. Den hedder en Ferrous Lockstone. Og det gør den, der er sådan steder, sådan pusler i spillet, hvor man så kan bruge den til at unlock hemmelige mure og væg og sådan nogle ting. Så der er en hernede, vi får brug for. Selvom det koster 4.000 souls, så kan vi faktisk godt få nogle gode items for den. Hvis jeg faktisk kan overleve dernede. Nu skal vi se. Der
også nogle gode snask-stuff her. Large Souls. Så fik også Lexus, et nyt skjold fik vi. Vi har en buckler, vi har en small leather shield, og vi har et blue wooden shield. Altså de vejer, du kan se dernede i, man kan se dernede i højre hjørne, at de har givet mig et rødt, et negativt weight. Så de er alt for tunge, så jeg kan simpelthen ikke bære rundt. Altså jeg kan godt bære rundt på dem, men jeg kommer til at roll meget langsomt at se. Så jeg er ikke så glad for det. Og så fik vi vist også, nu skal vi se her. Hvad fanden var vi fik? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Hvad var det vi tog op? Vi tog nemlig op Great Soul Arrow, så vi fik et spil. En ny spil, men vi kan ikke rigtig bruge den. Fordi vi mangler intelligence. Vi er simpelthen ikke kloge nok. Og det her, det er det, jeg snakker om. Hvis man fyrer den her ind, så man beder lige i munden på den, så åbner sig sådan en her contraption herover. Så hvis man slår den ned, bum, så slår man væk ned, og der ligger 2 rigtig lækre skatte herinde, som man så kan tage. Chloranthy Ring, og den er lækker, fordi den giver os Raise Standard Recovery Speed. Så hvis jeg har den på, så får jeg sådan en utrolig ring, eller grim buff, visuelle ting der. Men når jeg ruller, og når jeg bruger min stamina, så får jeg det meget hurtigt igen. End hvad jeg gjorde før i hvert fald. Tyson og Slab, det er også noget crafting, så vidt jeg ved. Bum, reinforced equipment der. Jeg ved ikke hvad slags equipment der, men noget må det bruges til. Det her, det er en, skal vi se her. Ja, der er poison day, så bare væk. Hvis barn kommer hele vejen op der i midten, så bliver man poisoned, og så... Og det er sgu ikke så fedt igen. Sjovt nok. Den er locked, men hvis man banker nok på den et par gange, så kommer modstanderen faktisk og åbner op. Der we go. Men der kommer 3, som man skal passe på her. Så vi tager lige klatre op her. For de kan simpelthen ikke følge med. Så tager vi lige bruge en life gem. Og... Hvis de lige kan komme ned foran mig, så kan jeg faktisk lave lidt jump på dem. Sådan der for eksempel. Han skulle lige have det ekstra slag ind, var. Jeg troede lige, han kunne stå og gemme sig i mørket. Det kunne han ikke. Og der ligger der også endnu en chest. Life Ring og Large Size Shard. Life Ring, den kan vi også equip, og den giver simpelthen bare mere XP. Så simpelt det. Det er i hvert fald noget, vi godt kan bruge noget af. Så kan vi godt vende tilbage igen nu. Ideen er også at ikke bruge alle sine life gems lige her, sådan et nederen sted her, kan man sige. Men ja, jeg gider ikke lige til restart hele area bare for at komme igennem her. Ham er det sådan en lille sidequest man kan lave. My name is Pate. Pate, ja. I journey hither and thither on a sort of treasure hunt, you might call it. Be careful out there. There's talk of unsavory bandits who prey upon travelers like yourself. Det er ikke så meget bandits, jeg har udtrykt med. Det er mere de døde mennesker, der går efter mig hele tiden. Oh yes, you be cautious if you go any farther. There's treasure in there for certain, but the entrance locks from behind. I saw the same design earlier, and it's the same contraption, I was with this warrior, you see, and he insisted that the rather brusque fellow tried to swipe the loot for himself, but it trapped him inside. I still have the gent's ring. I do hope he wasn't harmed. I'll leave this one to you. I'm worried about what might be inside. Okay. Så skal jeg lukke mig sammen nu.
fanden? Hvad fanden er det for noget? Det er sådan en usynlig en, der slår ud efter mig. Der gik ned. Og nu begyndte de at komme. Oh my god, jeg hader det. Nu dør du. Så simpelt er det. Ej, det går han kraftedeme med en gang. Det tager alt for lang tid at bruge det skide healing der. Alt for fucking lang tid. Hvad fanden der slår ud efter mig? Ja. Automatic Ooze. Det er ligesom Gold Pine Resin. Det giver sådan en boost på ens våben. Bare den her appellerer, hvad hedder det? Eller pålægger magi i stedet for lightning. Det er bedst at gemme sådan noget til bosser, jeg tror. Der er ikke så meget andet at gøre her, end at gå ned til ham. Sådan. Well, I see you managed to escape. I hope that brave warrior didn't come a cropper either. Be careful out there. There's talk of unsavory bandits who prey upon travelers. Oh. It allows undead to call out for help to one another. Across, with luck, somebody. Well, I hope that brave warrior didn't come across. Be careful out there. Okay. Den gav os en multiplier, som vi ikke rigtig har brug for lige pt, så det er lidt lige meget. De står deroppe og venter på kast med bomber, så vi skynder os lige herover. Vi tager den der. Hvad var det egentlig? Jeg tror faktisk, vi fik rigtig fedt våben der. Winged Spear. Spear with winged lugs, longer than standard spear. Jeg ved ikke, om vi kan. Vi har desværre ikke nok dexterity til det. Vi kan tage og bruge daggeren igen som plan B, fordi man kan se, at vores våben begynder at falde. Ej, jeg skal passe på ikke miste. Sådan der, tager daggeren nu. Vi står bare smadret i træ der. Det skal vi have lov til. Jamen, ved du hvad, jeg lærer aldrig. Kom nu. Sådan. Jeg tror altså lige at gå tilbage og rester. Der er trin ikke særlig meget så lang tid over, eller der vi er næsten ved vejs ende med sådan en zone her, men jeg er ikke så tryg ved at gå videre her, når jeg ikke har min Estus flasks og mit primære våben. Fordi der er lige de 2 fjender der, men det er bare det kan godt, jeg kan bruge noget andet. Så jeg bruge nogle throwing knives måske. Lad os prøve det. Skader faktisk fint. Så vi kan klare ham uden at bruge sådan. Så går vi lige herind. Og det er her vi startede. Bare set bagfra, kan man sige. Jeg skulle lige mangle de der 2 HP der. Sådan.
burde der være en lille gave til os. Altså, nu har vi også lidt flere souls end de 2600. Altså, vi har jo plyndret alle de her til os. Soul of a Lost Undead og Large Soul og Soul of a Nameless Soldier. Så vi har jo nok til at gøre med. Vi fik nogle Fire Rose. Og det her det er faktisk vejen ned til bossen. Og nu unlocker vi, genvejen. Og så næste gang vi kommer herned, kan vi så direkte tage ned til bossen. Men der er lige en sidste ting, der lige inden vi går videre. Eller går tilbage til Majula. Og det er at lige have det item der. Men der står ham her nu. Det var ikke lige hurtigt nok. Ej, åh. Jeg var fandme til at bruge galt. Hvad var det? Var det værd det? Det var det overhovedet ikke værd det. Og det der ved man bare automatisk, det bliver det en at det er en trap, det der. Vi skal se, hvad der sker, hvis man kommer herop. Så vi lige tager sådan en. Ja, there we go. 2, 3, 4. Hold da kæft. Så er vi lige nakker ham med hænderne. Skader fandme mere end daggeren gør. Og bruge det i stedet for. Så kan vi se, hvad der ligger heroppe. Halberd og Soul of a Nameless Soldier. Så endnu flere XP point. Herfra kan vi godt få sådan en fin lille view med hensyn til verden. Der er nogle fede, rigtig fede statuer her på hver side. Ham der mangler sådan lige i hovedet. Og deroppe, når vi kommer derop senere hen, efter vi har nakket den første boss, der venter os ham nummer 2 boss, som vi har lavet, som vi skippede for tidligere. Han venter deroppe, altså selvfølgelig hvis I ikke ændret det. Hvis I ikke har ændret det endnu en gang. Og det vi gør nu, det er, at vi går tilbage til Majula og får opgraderet vores våben, og måske også endda vores level lidt, før vi tager og møder ham her. Ham bossen. Og når vi kommer tilbage nu, så burde hende her, hvad hedder hun, hende shoppen der, hun burde være tilbage også. Det har hun så ikke. Min fejl. Jeg var sikker på, at hun vil være tilbage. Lad os se. You, stand back. This is dangerous work. The name's Lenigrast. Just a simple... I kan også se, hvor hollow der er. Han er lige så grøn, som vi var i starten, da vi startede spillet. A man ought to labor with his feet planted firmly in the earth, not roam around like you flirtatious vagabond. Oh, what does it matter? Go on, show me what you're equipped. Let me have a look, but do it quick. Okay, så her kan vi købe nogle, nogle våben. Vi kan købe nogle arrows og balls, og vi kan købe noget Titanite shard og repair powder. Men det er jo begrænset, hvor meget der er det. Men det vi vil, det er, at vi vil reinforce vores broadsword. Der kan I se, at det koster de der, 4 Titanite shard nede i bunden. Og jeg har 4, men det koster 1 at få det gjort. Og så plus så koster det også 500 souls. Så det ryger også, kan man sige. Så tager vi lige, og det blå tal over til højre, det er, hvor stor en boost vi får i damage. Så den går fra 120 til 132, det kan gøre det her. Så kan vi også lige gøre det endnu en gang, når den går op til 144, og det kommer til at koste 630, så tager vi også lige det. Så det er som gjort. Nu står det så, at vi mangler 2 for at kunne booste den videre op.
I'll be around if you make it back. Se her. Og vi har også fået os en Estus shard. Is that a shard you found? Det er nemlig det der. Here, let me see it. To see light, however faint. Ja, lige præcis. Så den tager vi lige op på det også. Jeps. Tager vi lige og bruger de her. Se hvor meget vi får faktisk for det. 1200. Så har vi en af dem her. Og 4 af dem her. Godt, så kan vi faktisk tage og level lidt op uden at det. Bearer of the curse, seek the king, lest. Men spørgsmålet så hvor fanden man skal lægge sine point. Skal se her igen. Endurance giver os lidt højere stamina, højere HP og mere poise. Ja, det er så det jo. Jeg skal faktisk lige gå ud først, lige se om det våben jeg bruger. Det er et strength, det booster med strength, og det booster del med dexterity, så det er helt klart strength våben. Jeg tror bare vi skal satse på strength så. Og så til at booste det lidt. Finder det hen der. Måske noget stil med for helvede, det koster fandme også meget. Eller det gør det ikke engang. Ja, okay, så 14 måske, tager det op på 14. Strength. Hvad fanden er det sådan giver det der? Vitality. Man burde næsten smide jer også ind i Vitality. Eller i Endurance måske. Sådan 2 stykker Endurance. For jeg kan nemlig godt lide at rulle rundt, så det måske ligger det i at have det i Endurance. Og så måske en i Vitality også. Så giver han lige det der 50 equip load. Det er sgu ikke fandme svært. Vi tager bare sådan her. Så vi har både lidt i Endurance, og vi går op i Strength, så vi får højere Physical Defense, vi får HP Stamina, men vi får også højere Attack Strength. Og så helt over højere kan vi så se vores right weapon, den giver. De kommer til at give mere skade, og så videre og så videre. Så det er fint nok. Lige så confirm det. Sådan der. Bum. Og så når vi går tilbage her, kan vi faktisk prøve at se, om vi kan nakke bossen nu. Og spørgsmålet så også ham, der ved han Padel, for ham vi hjælper med der sidequest. Han burde også kunne være, han burde også kunne hjælpe os med bossen nu. Nu se om det faktisk kan lade sig gøre. Nu har vi også lige ham med. Se nu forskellen. Førhen der skulle de have 3 slag, nu skulle de kun have 2 slag. De her mindre fjender her. Følger ham der med, følger ham der efter. Det ved jeg ikke om han gør han det. Jeg ved, at han begynder at løbe heroppe sidste øjeblik. Ja, det gør han. Selvfølgelig gør han det. Sådan, det er fint. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan tage bossen. Den første rigtige boss. Det skal nok passe, at jeg dør, men nu må vi se. Så tager vi lige fjerner den her, som ikke forstyrrer. Skjold har vi rigtig brug for, for det bliver jo mainly et, hvad hedder det? Så skal vi lige nakke den her. Bum. Den dør kan vi komme ind. Den fører ind til det der lizard area med de der lizards. Vi kan faktisk summon 2. Det ved jeg ikke lige, man kunne før, nok. Det tror jeg ikke lige, man kunne. Ham her, det summoner Pate. Lad os tage ham og summon ham. Og de er der kun mens du er i ved boss fight, og så går de væk bagefter. Og så kan vi så også godt summon ham her, hvad det er for en. Cell sword loot. Der er ikke rigtig nogen grund til det. Det kan også godt være det egentlig, man kan gemme og summon på et andet tidspunkt. Så jeg tror bare, vi kan godt klare os med Pate alene. Nå. Here we go.
Så for satan. Og her handler det bare om, at Peter kommer til at pulle alle aggro alligevel. Og det handler bare om at nakke på ham her. Nakke hans akilleshæl. Og så selvfølgelig undgå sådan nogle ting der, men det er alt for dumt til, tydeligvis. Fuck, det er svært at se, når han laver det der attack der. Skal lige her, kom nu, kom herover. Ej, flyt dig. For helvede. Nu tager han så sin arm af. Som I kan se, så er han meget, han er en nem fjende. Og selvom jeg bliver ramt på nogle dumme ting, så handler det bare om at blive ved hans ben, og så bare nakke hans ben. Så det er alt Peter, og det er sgu fint nok. Tak for det, Peter. Og som I kan se, så fik vi en masse gode souls til det, og vi fik også en besynderlig soul of the Last Giant. Og den kan vi enten bruge lige nu, og så få en masse souls, eller også kan gemme den til noget andet senere. Jeg ved ikke lige, hvad det fanden det kan være, men jeg tror lige, vi gemmer den. Der er ingen grund til at rush med det. Og det var sådan den første boss. Og han droppede også, hvis ikke vi så det, en nøgle. Og som selvfølgelig ikke virker hertil. Men den virker til alle de andre røde døre, der var før. I det area, vi lige har været der. Så kan vi faktisk direkte tage op og så nakke ham den anden boss. Hvad hedder han? Ring, hvad kan han hedder? Han pursuer-bossen, som vi undgik første gang med ham. Men det ved jeg ikke rigtig, om vi gør. Det gør vi ikke, fordi jeg har kun én... jeg tror lige, han liver ham der. Jeg har kun én, Estus Flask, så heller lige komme op og... Men det kan vi lige gøre en anden god gang. Så er vi også lige nakker ham. Men efter vi nakker ham, nummer 2 boss, hvis vi formår at gøre det, så har vi et rigtig godt sæt armor, der ligger deroppe og venter på os, som vi så opgraderer til. Så det er ikke, vi kommer ikke til at gå det her i alt for lang tid nu. Så lige til at snakke med hende. Det kan være, det bare skal gå lidt længere tid, for hun faktisk gider at komme videre, kan man sige. Okay. Det kan også godt være, at jeg burde opgradere mit Miracle, eller Fate 12, så jeg faktisk kan formå at bruge de der Miracles der. Men jeg ved det ikke. Jeg ved ikke rigtig, om der er behov for det. Der er ikke rigtig noget, vi har brug for hende, så jeg tror bare, vi tager rester her, og så siger det. Så tak for den gang, og så ses vi næste gang, hvor vi så tager nummer 2 boss.